Yes. Sånn Hei. Hei, Åge. Hei. Går det bra? Eller hvordan sier man i nå? Det er litt svenskere der, men det går fint. Det er det. Alt går bra. Men Oskar, du er jo udlejet til start i Norge. Kan du give os en opdatering på, hvordan det går? Nej, men det går fint. Jeg får massa viktig speltid. Jeg får lave noget assist og smål. Og ja, det er en vigtig del i min udvikling. Men først og fremmest er det jo den speltiden, som jeg har brug for, som jeg får her. 3 mål og 7 assist. I 11 kampe, det er ret godt. Er du tilfreds? Nej, jeg er okay tilfreds med det. Jeg havde gerne fået lave nogle flere mål, men vi kommer i et ganske tight kampskema nu i juli, så inte om en möjlighet till att skåra lite fler mål och göra lite fler poäng, men allesammans är jag tillfreds med det. Kan du göra oss lite klokare på sån hvordan spelar i, alltså jeres hold, vilken typ av fotboll spelar i, vilket system, med vad för en position spelar du? Vi har ett hold som gärna vill spela, hela tiden spela oss ut situationer. Och det spelar okej likt vad Brøndby gör. Det spelar vi har spelat mest 3-4-3. Och så spelar jag som en sån left winger eller en offensiv nummer 10, kan man väl säga. Och så nu de två sista kamperna så har vi spelat en 4-3-3 där jag spelat left winger. Så jag måste säga det är ett spelsystem och det är en speltyp som jag syns passar mig gott. Så alltså, vad är din roll på hållet? Kan du förklara lite om det? Skapa chanser, konstant var farlig offensivt och självklart var en stor spelare för fick och start och ja, gebba så mycket jag kan. Visa min kvalitet och ja, det är väl det som är min roll på något. Men passar du så i verkligheten också bedre? Nu siger du, at spillesystemet i Kostart passer dig rigtig godt. Brøndby er jo også skiftet til at spille sådan 4-3-3, 4-4-2. Hvor det var lidt svært for dig at finde en plads i 3-5-2, da vi spillede det. Ja, det er rigtigt. Nej, men jeg synes vel, at der er lidt forskel da på. Jag syns att i det systemet som Brøndby spelar nu så hade jag väl måske kunnat spela nummer 10. Jag hade kunnat spela en av angripsspelarna. Och så har jag väl måske också den möjligheten att spela nummer 8, så en av det på sidan. Men jag är mest frisk med att spela lite högre upp i banan. Ja, ja. Hvad gør du der af tanker om fremtiden? Du har jo et halvt år tilbage i Norge. Men skal du tilbage til Brøndby og prøve at slå igennem? Eller hvad er planen? Nej, altså mit fokus ligger her hos IK Start så lang tid jeg har fra noget andet. Så att mitt fokus kommer alltid vara till att spela kamper här i IK Start och prestera här i IK Start. Och sen vad som kommer till att ske i sommar eller vad som kommer till att ske om 4-5 månader, det vet jag inte. Men jag har god kontakt med Brøndby och vi har fokus på att jag ska bara lägga så mycket fokus och spela så gott jag kan här i IK Start. Så tar vi det därifrån sen. Ja, er det rigtigt forstået, at Brøndby kan kalde dig hjem her i august? Ja, det er rigtigt. De vil. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Ja. Og ellers så løber den resten af året.
Ja, lige præcis. Jeg tror kontrakt er til slutet af november, start på december. Og så har vi en mellem en og til 2 ukers mellemrum, der det kan hente mig tilbage og sådan. Okay. Ja. Men drømmer du stadig om at slå igennem i Brøndby? Ja, selvfølgelig. Jeg synes det er en kæmpe fin klub, og jeg trives så godt og så fint i klubben og i København. Og det, jeg synes at jeg havde kunnet, hvad skal man sige, altså bidra med lidt kvalitet. Men det var speltiden som jeg manglede, den var jeg tvungen at få. Og da syntes jeg og Brøndby at en utlejning hit til Norge er godt for mig. I hvert fald. Hvordan kan du mærke forskellen på det der med at spille hver weekend? Altså, hvad er det? Hvordan kan du mærke det på din udvikling? Nej, men det er sådan, når man spiller flere kamper, til eksempel nu har vi haft sådan 3 kamper i uken i 2-3 uker, tror jeg. Så vi har haft kamp på kamp på kamp, og du kommer ind i et sorts flow, en sådan cirkel, der det er konstant, det er kamp, det er situation, det er matchday minus one, træning, og så er det kamp igen, liksom. Så du kommer ind i et specielt flow, kan man vel sige. Til forskel fra i Brøndby, der det var sådan at uanset hvis vi havde en eller 3 kamper i uken, så spilte jeg ikke så mye, og da var det mere fokus på hård træning og det fysiske. Er det? Du skal den Oscar Fellenius, der kom til Brøndby, og den Oscar Fellenius, jeg sidder og snakker med i dag, der er kommet lidt kilo på kroppen. Hvad vil du sige, sådan er den største udvikling, du har været igennem? Ja, fysisk er vel en stor forskel, det må jeg sige. Men jeg vil også sige at jeg har udviklet mig inom bare at spille fodbold i liksom at være, på svenska så siger vi mogen. Det betyder at man er mature i sit spil. Og at jeg konstant var i træning hele tiden, prøvede at udvikle mig. Og det syntes jeg at jeg gjorde. Jeg syntes at det første, næsten det hele første året som jeg har været i Brøndby, så syntes jeg at min udvikling på træning gik som hela tiden. Jeg synes att det utvecklades varje dag för att kvaliteten var så hög på träningarna. Men jag vill väl säga att den största forskellen man kan se är väl måske det fysiska. Ja. Ja. Hvad med nu, den norske liga løber jo lidt anderledes, så hvordan har I noget sommerpause eller sommerferie, det er noget, du har? Vi hade en liten sommarpaus i starten av juni, tror jag. Där vi fick 8-9 dagar fri eller sånt. Och det var kempe, det vi hade kempe, egentligen. Kempe sommarferie. Ja, nej, det är faktiskt lite irriterande att det är så kort. Men sån är det väl, ja. Antar jag. Oskar, det var riktigt dejligt att höra att det går där gott i Norge. Vi följer med. Ja. Så ses vi i Brøndby til august eller til december. Ja, men det gør vi. Det var godt at tale os vidt. Det var det. Godt. Tak for det. Tak for det.